Bæredygtighed og ansvarlighed i investeringer er et område, der begynder at tage til. Vi kan godt mærke, især for unge mennesker, at det bliver noget, der tæller mere og mere. Vil de gerne have afkast i de rette årsager? Vil de gerne være med til at fremme den grønne omstilling med videre? Jamen, så skal vi kigge den vej. Og der er også produkttyper, man kan kigge ind i, så man får et tilsnit af bæredygtighed i ens investeringer, alt efter hvor meget og hvor lidt man ønsker det. Men det er ikke let som investor i dag at finde frem til bæredygtighed selv. Det er svært at gå ind i en enkelt aktie og gennemskue, om et pågældende selskab er bæredygtigt hele vejen igennem. Der findes nogle forskellige analysebureauer, der går ind og analyserer på, hvilke selskaber der er bæredygtige. Og der kan man selvfølgelig gå ind på deres hjemmeside og prøve at læse lidt omkring de her selskaber. Alternativt, så skal man selvfølgelig tage fat i sin bank, som også kan give et godt svar på det her. I Fynske Bank, der bruger vi rigtig meget investeringsforeninger, hvor vi ved, at de der porteføljeforvaltere, der sidder inde bagved, bruger hele dagen lang på at undersøge, er det her selskab bæredygtigt.